Ovntørret askebrænde hører til blandt de tre hårdeste træsorter i Danmark. Ovntørret ask er vores mest solgte træsorte, og det er der en god forklaring på. Ovntørret ask er rigtig nem at have med at gøre. Ovntørret ask er nem at tænde op i. Den giver en god flamme, det vil sige, at ovntørret ask afgiver en god varme, og så brænder den lang tid. Vores ovntørret ask leveres lige til brændeovnen og er 100% klar til brug. Det er ovntørret ask, du skal købe, hvis du vil have det nemt med at få varme i huset.